Bliver du bekymret ved tanken om at spille internetpoker? Bange for korthejere og proffer? Cool Hand Poker lader dig slappe af og stresse ned og have det sjovt, mens du spiller dine yndlingsspil. CoolHandPoker.com er et afslappet miljø, hvor du kan spille mod rigtige personer for realistiske indskud. Ingen proffer, ingen plattenslager og ingen hajer. Op til $350 i tilmeldingsbonus. Det er CoolHandPoker.com.